Faxe, velkommen til den her video, hvor vi skal tegne sindssygt meget. Fordi prøv lige at se alle de her hæfter og tegneblokke, wow, som jeg har fået af Claire Fontaine. Den her video er en reklame for Claire Fontaine. Der går jo ikke særlig lang tid, og så starter skolen igen. Og derfor har jeg tænkt mig i den her video at vise jer en hel masse tips til, hvordan du kan tegne i skoletiden, uden din lærer opdager det. Lad os komme i gang med den allersværeste af dem alle sammen. Frikvarter. Nej, Mark. Matematik selvfølgelig. Prøv lige at se alle de her flotte farver. Der er både ternet papir og linjeret papir. Det fede ved de her hæfter fra Claire Fontaine, det er, de skide gode at tegne på. Så lad os tage det her ternet gule hæfte, og lad mig vise jer, hvordan man tegner nogle sjovere tal. Det er lækkert, det her papir. Det er sådan helt silkeblødt. Ej, hvor dejligt. Nå, Mark, giv mig et tal. 111. 111. Okay, jeg skriver, hvorfor skal du give mig sådan nogle svære tal? Jeg prøver at sige 87, tror jeg. Nej, 84. Tada! Når vi nu har sådan nogle kedelige tal her, så skal vi prøve at tegne det op til noget, der ser sjovt ud! Det er en hund! Ej, hvor er det godt. Det havde du ikke set, da du skrev 84. Det sværeste ved den her tegneopgave, det er lige at sådan se ideen, når man kigger på tallene. Fordi nogle gange, når man kigger på tallene, så kan man godt være sådan lidt, huha, de er godt nok kedelige. Okay, jeg har fået det. Sygt lækkert at tegne på, det her papir. Der er sådan lidt andet med overfladen, det er helt glat. 111 blev til 3 raketter. Ej, hvor er det fedt. Det er griner, der er matematik. Skal vi tegne nogle flere tal? Ja. Oh, det er klokken. Hvad skal vi så have nu? Vi skal have dansk. Hvad er det lige, jeg skal lære i dansk? Jeg kan godt tale dansk i forvejen. Så når du ikke gider dansk, så kan du sætte dig ned og tegne i stedet for. Og man kan tegne de bedste tegninger på linjeret papir, som samtidig fortæller en historie. Og er det ikke også det, man laver i dansk eller hvad? Man skal tegne de her tegninger, så det ligner, at de er fanget inde i papiret bag ved linjerne. Det er lidt svært at forklare, så lad mig lige tegne det. Det svære er at få sin tegning til at ligne, at den ligesom er fanget bag ved linjerne i papiret. Det kræver lidt, at man lige sådan måske laver en lille skitse, inden man går i gang med at tegne. Og så tror jeg, at når man har gjort det et par gange, så bliver man skidegod til det. Forsiderne på de her Claire Fontaine hæfter, det er sådan virkelig holdbart. Hvor se, der skete ingenting. Ej, okay, jeg troede altså, jeg er lidt stærkere. Jeg skal heller ikke gå ud fra, at du kan gøre det. Du er heller ikke særlig stærk. Jeg er sygt stærk, Mark! Der sker ingen skid. De her hæfter, de har jo de her plastikomslag på, og det betyder, at så er de godt beskyttet, når de er nede i skoletasken. Så rynker det ikke papiret eller folder på midten og sådan noget, og så holder dit pladehæfte helt indtil du er færdig med at skrive og tegne i det. Nu er vi næsten færdige. Er det blevet en katastrofe, Lakse? Nej, Mark, det synes jeg faktisk ikke. Jeg synes faktisk, det er blevet ret genialt. Det er faktisk en unikitty. Og kan I se, hvordan det ligner, at den kravler på linjerne på papiret? Det her er en genial måde at tegne i dansktimen. Og der er ikke nogen, der skal fortælle mig, at det her ikke er en måde at fortælle en historie på. Det kunne også være, man havde lavet trammer i et fængsel eller en mur, der adskilte Romeo og Julie. Det finder I selv på alle sammen. Og prøv lige at se her, er alle mulige gode idéer, jeg bare har fundet ved at søge lidt på Google, så det kan I være... Hold! Nu! Klokken ringer, Mark! Hvad skal vi tegne nu? Vi skal biologi! Biologi handler om noget med dyr og planter. Og vi skal tegne på ternet papir, fordi hvad er bedre at tegne på ternet papir end dyr? Lad mig vise jer, hvordan. Hvis du godt kunne tænke dig at vinde en hel masse lækre ting at tegne på, så skal du se med til allersidst i den her video, hvor der er en kæmpe goodie bag fra Claire Fontaine, som du kan vinde. Og lad os så få tegnet. Når man tegner på ternet papir, så må man kun følge stregerne og tegnsprog. Hvad for et dyr skal jeg tegne? En elefant. Det er den store. Jeg ved godt, hvad en elefant er. Det er den, der ligner dig mest af alle dyrene. Fordi du har sådan en stor næse. Lakse, det har du lovet ikke at drille mig med. Jeg driller ikke, Mark. Det er biologi. Jeg fortæller bare fakta om det menneskedyr, jeg ser. Nu skal du tegne. Jeg tegner nu. Okay. Wow! Og ved du, hvad det bedste er, når man har tegnet sådan en her? Nej. Så kan man bygge den i perleplader bagefter. Okay, det er genialt. Er det ikke genialt? Så hver firkant på papiret, det bruger du bare en perle på perlepladen. Skal vi lige lave en mere? Jeg tror godt, jeg kan lave en ret sej slange. Hvis man har sådan et hæfte fra Claire Fontaine med 6'er
90 sider i, plus det ikke kan gå i stykker ned i skoletasken, så kan man altså nå at tegne rigtig mange forskellige ternede dyr. Hey, klokken ringer, Mark. Vi skal til engelsk. Hurry up. We have very travlt. Hey, YouTube. Welcome to my YouTube channel. So today we're gonna draw in this Clairefontaine hæfte. Nej, det dur ikke på engelsk, Mark. Engelsk var faktisk en af mine yndlingsfag, da jeg gik i skole, men derfor betød det ikke, at jeg nogle gange lige fik lyst til at tegne. Og en måde at tegne på, så din lærer ikke opdager det, det er ved bare at tegne din lærer. Fordi så sidder du hele tiden og kigger op, og så ligner det, at du hører efter. Det eneste, du skal finde ud af, det er, hvordan du vil tegne din engelsklærer. Og jeg tænker, vi skal tegne ham som en mangafigur. Jeg har lige fundet sådan en lille tutorial her til, hvordan man tegner en mangafigur. Fordi jeg er faktisk ikke særlig god til at tegne manga, men det kunne jeg godt tænke mig at blive bedre til. Og så er der ingen skam i at kigge efter. Det er faktisk en af mine bedste tegnetips, det er, hvis man skal blive bedre til at tegne, så skal man øve sig på at tegne forskellige ting og forskellige stilarter. Et andet godt tegnetip er, det er ikke lige meget, hvad det er for noget papir, du tegner på. Prøv bare lige at se de her to blokke. Papiret indeni er helt forskelligt. Det her papir, det er tykt, og det betyder fx, at det kan suge mere vand, hvis du vil tegne vandfarve eller akvarel på det. Og det her papir, det er sådan helt glat på overfladen, så det giver en helt anden finish, når man fx tegner med blyant på det. Men nu skal vi tegne en mangalærer. Vi starter med en cirkel, og så et kryds. Krydset, det er så vi ved, hvor øjnene skal sidde. Jeg tror lige, vi forestiller os, at Mark han er min engelsklærer, så kan jeg kigge efter ham. Det er nogle store øjenvipper, jeg har fået. Det er da lidt tøset, er det ikke det? Mark, jeg tegner præcis det, der er på tegningen. Men er det ikke også en pige, du tegner efter? Jo, og hvad så? Du har meget lange øjenvipper, faktisk. Du har bare også skæg. Vent nu lige til, den er færdig. Nu visker vi alt blyanten væk. Det er sygt nemt at viske på det her kladdehæfte. Altså, det er lidt som om, at det er sådan noget superpapir, det her. Her kommer Mark som matematiklærer. Nej, det der, det ligner altså ikke mig. Hva? Jo, jeg synes, det ligner rigtig godt, Mark. Kan I ikke lige skrive ned i kommentarfeltet, om I synes, det ligner Mark, eller om I ikke synes, det ligner Mark? Og lad os så komme videre, okay? Klokken ringer. Hvor mange timer har vi i dag? Jeg ved det ikke. Skal vi ikke starte frikvarter, eller hvad? Hallo, mein Freunden. Der er ikke nogen, der forstår. Vi skal tegne vores tysklærer, fordi det er altså det bedste tip til ikke at blive opdaget, når man tegner i timerne. Og den her gang, der skal du bare tegne din lærer, uden at kigge ned på papiret. Det er en skidegod øvelse til at træne, hvordan ens hjerne og hånd samarbejder, når man tegner. Så nu tegner vi måske verdens bedste lærer, Dumbledore. Der er to regler, når man tegner på den her måde. Den ene er, man må ikke kigge ned på papiret, før man er færdig. Og den anden regel er, at man kan tegne så langsomt man kan. Forklar, nu starter jeg. Hej. Jeg kiggede ikke ned. Når man har gjort det her mange gange som mig, så kan det godt være, at man nogle gange må kigge ned. Nej, det må man ikke. Jeg snyder ikke. Jeg har kun her. Nej, jeg kigger ikke ned! Jeg kigger bare, fordi mit øje klør, jeg har allergi. Jo mere langsomt man gør det, jo mere præcist kan man altså gøre det. Jeg er færdig! Det ligner da ret godt, synes jeg. Man kan da godt se, at det er Dumbledore. Altså et eller andet sted, så kan jeg faktisk godt se det. Ja! Men du kiggede også ned 4 gange. Jeg kiggede ned. Okay, ved I hvad? Når I tegner, så må I kigge ned 2 gange. Nej! 2, 3. Ingen gange. Men jo mere man kigger ned, jo større er chancen for, at man bliver opdaget. Det er bare det, jeg siger. Ja, præcis. Det her var endnu en tegneøvelse. Nu tror jeg, hvis det er på tide til noget frit, for det er utroligt med den klokke. Hvad skal vi have nu? Jeg ved det ikke. Nu skal vi have historie! Ej. Jo, du skal ikke sidde og sove. Ikke historie, Mark. Jo. Hele historien. Jeg føler mig allerede træt nu. Jeg ved godt, hvad jeg kan tegne, mens du fortæller. Mark, ved du egentlig godt, hvor Clairefontaine kommer fra? Nej. Polen. Nej. USA. Nej. Japan. Nej. Frankrig, Mark. Clairefontaine. Kan du ikke høre det? Så ved du det. Og Mark, mens du så har historietime, så tegner jeg bare lige noget, jeg vil kalde en tidsfordrivstegning. Det går egentlig bare ud på at bruge en hel masse farver, og så fylde hele sit papir ud. Lad os komme i gang. Og Laksen, det var alt, du skulle vide om Romerriget. Jeg er også færdig med min tegning nu. Sådan får man virkelig noget ud af sin historietime med en tidsfordrivstegning. Jeg har tegnet med virkelig meget tus på den her side. Prøv lige at se bagsiden. Der er ikke gået ned igennem overhovedet. Det er virkelig nogle super hæfter, det her. Øj, jeg får et chok hver gang. Vi skal have billedkunst! Yes! Laksen, ja? Timen er aflyst. Hvad? Læreren er desværre syg, og de kunne ikke finde nogen vikar. Nej! Så vi skal videre til næste time. Og hvad skal vi så have? Så skal vi have hjemkundskab. Vi skal lave mad. Det er så unfair!
okay, på den anden side, man har jo heller ikke behov for tegnetips til at tegne i billedkunst. Fordi der får man for det meste lov til at tegne. Men i hjemkundskab, der skal man være rimelig snedig for at få lov til at tegne, vil jeg sige. Det er ikke særlig tit, man lige har sit kladehæfte med sig. Med mindre man skal lave en opskrift. Og normalt så skriver man den bare, men tegn opskriften i stedet for. Så kan du bruge hele timen på at tegne. Jeg er genial! Vi laver opskriften på banankage. Jeg tænker mig bare at tegne alle ingredienserne til opskriften, så ved man præcis, hvordan man laver en banankage. Og så når man ikke kan læse. Wow! Jeg kan se 3 æg. Ja. En kop sukker. Yes. Vaniljesukker. Ja, præcis. En smør. Ja. Banan. Yes. Og så er der et helt bjerg af noget, som jeg går ud fra er hvedemel. Mel, og hvad er så det lille ved siden af? Bagepulver. Ja! Wow! Succes! Du gætter det hele. Der er sgu da ikke noget, man ikke kan tegne i de her hæfter. Og forresten, hvis der er nogle forældre, der ser med lige nu, så kan du finde dem i Netto og i Bog og Idé. Der er også link til dem nede i beskrivelsen. Hvad skal vi have nu, Lakse? Vi skal have samfundsfag. Hvis du sidder i samfundsfag og tænker, jeg er færdig med at lytte efter for i dag, så kan du lige prikke til sidemarkeren. Og så beder du din sidemarker om at tegne nogle underlige streger på dit stykke papir. Og så skal du tegne dem til en fed tegning. Skal vi prøve, Mark? Ja. Tegne nogle tilfældige ting. Okay. Nu er det en sand tegnemesters fornemmeste opgave at få de her kruseduller til at blive til et eller andet, der giver mening. Det er mig, der har tegnet det der. Det er mig, der har tegnet det. Det er da mig, der har tegnet det. Hvem? Okay, vi har deles om det. Skal vi prøve igen? Kan du gøre det der en gang til? Ja, selvfølgelig. Tada! Det er utroligt. Ja! Hvor godt jeg har tegnet noget til at starte med, som du så kan bruge. Det er mig, der har tegnet det, Mark. Det er mig, der har tegnet det. Nej, Mark, ved du, hvad det er for klokke? Nej! Vi er frikvarterer! Og det betyder selvfølgelig, at her må man tegne lige det, man har lyst til. Så det har jeg tænkt mig at gøre, mens jeg fortæller jer, hvordan I kan vinde en super lækker præmie med Claire Fontaine. Jeg har nemlig fået lov til at udlade en kæmpe goodie bag med tegneblokke og lækre hæfter. Alt muligt lækkert til at tegne amok på. Og udover det, du ser på billedet, så er der altså også 2 billetter til at komme i Lego House. Hvis du vil være med i konkurrencen, så skal du 1. subscribe til min YouTube-kanal, 2. like den her video, og du skal 3. skrive en kommentar på den her video, hvor du fortæller mig, fra hvilket land kommer Claire Fontaine. Jeg har sagt det tidligere, og hvis du ikke kan huske det, så må du gå tilbage og se, om du kan finde ud af det. Held og lykke alle sammen. Nede i beskrivelsen, der står alle konkurrenceregler osv. Så tjek det lige ud med en voksen, hvis du er i tvivl. Og så har jeg fået lavet min tegning færdig. Kan du se, hvad det er, Mark? Det er Claire Fontaines logo. Ja, men i en regnbueudgave. Hov, var det ikke klokken? Jo. Vi er fri! Yes! Yes! Tusind tak, fordi I har set med i den her video. Jeg håber, I kan bruge nogle af mine tegnetips og tricks i skoletiden. Husk nu også at lytte efter til, hvad lærerne siger bare nogen gang. Du kan klikke på skærmen lige nu, hvis du vil se en af mine mange andre videoer. Du kan klikke her for at se mig tegne et eller andet, eller her for at få nogle tegnetips. Så ses vi bare igen i næste uge. På næste fredag kommer der en ny video klokken 2, og jeg kan ikke vente. Hej!